Flam. Det lyder lidt som man siger det. Flam. Flam, flam. Vi har et forstørret flam her. Der er et lille venstre og et stort højre. Og det lille venstre, det laver man sådan en ottendels node. Men en streg over, for den tæller ikke med sådan en nodeværdi, og så en bindebu hen til hovedslaget. Og her er det samme, det er bare et lille højre og stort venstre. Det er noteret sådan her. Vi har altså et højre slag her, med en lille flam foran, og her er et venstre slag med en lille flam. Jeg har lavet en etter, den lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. Der er først fire slag med flam på, af højre, venstre, højre, venstre. Og så er der to grupper af trioler, hvor den siger højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre. Så er hele taktet det siger højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre. 1, 2, 3, 4. Og så fortsætter den over i takt 2 med de trioler der. 1, 2, og på 3 og 4, der er der altså en højre, højre, venstre, venstre, højre, højre. Så det er altså en 3, 4. Så vender den, så den er klar til at starte på venstre i linje 2. Jeg tager lige anden takten. Hele anden takten siger altså en 1, 2, 3, 4. Så er vi over på venstre hånd. Og linje 2, det er nøjagtigt det samme som linje 1. Det er bare spejlvendt. Så vi har altså en 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, sådan forfra igen.